Philipp ist der Ohrgeiler. Die Schilder, die auf der Fleske, wenn keine KAZ geht. Die Haare, die gefunden sind, vor Anker. Ost, der Gewandter. Die Kammer liegt mit mir jetzt in den Hörbar und die Ring. Und Espen, andere Väter als Globen aus dem Keller, waren Städter aus dem Kolli. Ein ähnliches Kolli. Ein Dapper, die auf der Steuern, die vorbei. Yes. Og Molle han altid glad. Er det fordi han laver mad? I fælden han et underslår. Men Molle snart er vågne, kommer ud af sovet. Min Bjarne er en skidesur. Men ikke når han med hund går tur. Han må jo være kristen. Han røg så langt ned på listen. Men humor er jo helt i top, indtil det siger stop. Den gamle borgmestersøn, han har jo en politisk drøm. At kunne se på hovedet med en kugle og kigger ned som nattens ule. Og Martin han slår tonen an og stiller op i dag. Måske det bliver det sidste ord, for vi skal slå os op mit bord. Tak skal du have.